Vi har øvelse 271b, hvor forskriften hedder g af x er lige med 250 gange med 0,83x. 250 er begyndelsesværdien, og 0,83 er fremskrivningsfaktoren. Og vi skal finde vækstraten, som er parentes 0,83 minus 1 parentes gange med 100. Her har vi øvelse 269b, og der har vi fået angivet punktet P, som hedder minus 2,5, og punktet Q, som hedder 7,1. Her vil vi gerne finde A og B. For at finde A har vi fået en formel, der hedder kvadratroden af y2 divideret med y1 opløftet i x2 minus x1 skulle give A. Så prøver vi at sætte tallene ind på bogstavernes plads, og det kommer så til at se sådan her ud. Så for at finde B, skal vi så bruge formlen, der hedder B er lige med y divideret med A i x'ene. Og her der sætter vi så 5 ind på y's plads. 5 er et tal i punktet P, og dividerer med 0,84, da det er A. Og så opløfter vi det i minus 2, da minus 2 er en af tallene i punktet P. Og det bliver så 3,5, og så kommer funktionsforskriften til at se sådan her ud, som lyder f af x er lige med 3,5 gange 0,84 i x'ene.